helt almindelig by og en helt almindelig fugl. Det er dejligt svært ude i skoven. Ja, det er godt uden for byen op bemålet, og det er dejligt varmt, men... det er varmt. Ja, det er dejligt med sådan en, men vi har jo ikke mere brænde. Hvad? Har vi ikke mere brænde, siger du? Hvad gør vi så? Vi kan brænde den her gamle bog, som ingen læser længere. Hvad er det for en gammel bog? Luthers samlede værker. Det var dejligt. Nu er den varm igen. Jeg synes ikke, det er varmt nok. Hvad gør vi? Og vi kan brænde den her gamle bog. Den er ingen læser længere. Den er så gammel. Ja, det gjorde det. Men hvad, har du hørt den der gamle bygning med tårnet? Hvad den med klokkerne? Ja, den der med klokkerne og tårnet og gammel. Ja, den er så gammel. Hvad bruger man egentlig sådan en gammel bygning til? Det ved jeg ikke, men de skal vist til at rive den ned. Det var en god idé, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det er dejligt. Hvad? Jeg synes, der er noget, der larmer i baggrunden. Er det ligesom, om der kommer et stort monster? Hvad? Et monster? Hvad? Nej! Det er kongen. Det er kongen.